Denne video her går ud på at løse en opgave, en eksamensopgave, hvor vi har en funktion givet og 3 underspørgsmål. Først så skal vi løse ligningen f af x lig med 0. I opgave B skal vi bestemme en ligning for den tangent til grafen for f i det punkt, der hedder 3,f af 3. I den sidste opgave, der skal vi bestemme monotoniforholdene for f. Og i mit CAS-værktøj her vil jeg forsøge at vise, hvordan man kan løse den her opgave til eksamen. I grafregneren her, der starter man med at definere funktionen først. Det vil sige, at jeg kan skrive f af x kolon lig med, så definerer jeg den her funktion f af x, hvor jeg skriver x i fjerde. Det er altså mit fjerdegrads polynomium minus 8x i anden plus 1. Og så trykker jeg enter. Det vil sige, at hver gang jeg skriver f af x, så kommer mit fjerdegrads polynomium frem. Okay, så i opgave A, der skal jeg løse ligningen f af x lig med 0. Det vil sige, at jeg skal finde de x-værdier, hvor den her funktion giver 0. Det gør man ved at bruge solve-funktionen. Og nu er det så smart, at jeg har defineret funktionen f af x, så i stedet for at skrive x i fjerde minus x, 8x i anden plus 1, så skriver jeg bare f af x lig med 0. Og så skal jeg løse den her linje med hensyn til x-variablen. Så der sætter jeg et komma og skriver min variabel x. Så trykker jeg enter, og så får jeg en masse resultater her. Jeg får 4 løsninger. Et fjerdegrads polynomium kan højst have 4 løsninger. Ikke at det altid har 4 løsninger, men det er maksimum. For at få de her brøker skrevet om i decimaltal, der trykker jeg Ctrl Enter, så kommer de frem. Jeg skal selvfølgelig markere dem først. Sådan der, og så trykker jeg Ctrl Enter. Så får jeg decimaltallene. Det er lidt nemmere at skrive decimaltallene ned her. Jeg har altså en løsning, der hedder minus 2,8, en løsning, der hedder minus 0,356 osv. En, der hedder 0,356. Og så har jeg en løsning, og husk, I skal trykke på pilen herover for at få den sidste løsning frem. Der er altså 4 i alt, og den sidste hedder 2,80588. Det er svaret på første opgave, opgave A. Så det er altså de her nulpunkter, funktionen. Det vil sige der, hvor funktionen skærer x-aksen. Godt. I opgave B, der skal jeg bestemme en ligning for den tangent til grafen for f i punktet P 3,f af 3. Der har vi sådan en metode, vi har kaldt den 4-trins-reglen, hvor vi først skal finde y-værdien til det her punkt. Altså, hvad er y-værdien f af 3? Nu har vi jo defineret vores funktion f af x til at være det her fjerdegrads polynomium. Det vil sige, hvis jeg skal finde min y-værdi til det her punkt med x-koordinaten 3, så sætter jeg 3 ind i min funktion f, og så regner den simpelthen y-værdien ud i det her punkt. Så det her punkt, det hedder 3,10. Det er altså i det her punkt, at grafen har en tangent, og ligningen for den her tangent skal vi bestemme. Og i den her tangent, den har jo en hældning. Og hældningen for tangenten er lige præcis f-mærke af x. Så først så finder jeg f-mærke, altså finder differentialkvotienten til den her funktion f af x. Og det kan mit CAS-værktøj også gøre ved at trykke på handlinger, så skal vi, eller menu. Så under calculus, der er der et punkt, der hedder differentialkvotient. Så skriver den på den her måde d over d. Jeg vil gerne have differentieret min funktion f af x med hensyn til variablen x. Så når jeg trykker enter, så differentierer den min funktion f af x. Og den her funktion 4x i tredje minus 16x, den definerer jeg nu til at være min differentialkvotient. Og den kalder jeg df af x. Og så sætter jeg kolon lige med.
Det vil sige, at hver gang jeg skriver df som differentialkvotient, så får jeg min differentialkvotient 4x i tredje minus 16x. Godt, den skal jeg bruge til at finde tangentens hældning. Hvis jeg indsætter min x-værdi, den har jeg herovre i mit punkt, 3. Hvis jeg indsætter 3 i min differentialkvotient, så får jeg lige præcis hældningen i det her punkt med x-værdien 3. Så det vil sige, at jeg skriver df, og så indsætter jeg punktet 3, og regner ud, hvad det giver. Det giver 60. Det vil sige, at den her tangenthældning er altså 3. Lige præcis i det her punkt, der hedder 3,10. Altså f af 3, det regner vi ud til at give 10. Så har jeg, hvad jeg skal bruge. Så kan jeg opskrive min ligning for tangenten. Og den er jo lige med differentialkvotienten til x-værdien 3, det vil sige 60, ganget med x minus x0, og x0 det er 3, og så skal jeg sige plus funktionsværdien i punktet 3, altså det vil sige min y-værdi. Så der skriver jeg f af 3. Så ser jeg, hvad der sker, når jeg trykker enter. Den siger 60x minus 170. Det vil altså sige, at tangentens ligning er 60x minus 170 i det her punkt 3,f af 3. Det er en måde, man kan bruge CAS-værktøjet til at løse den her opgave på. B. Nu kommer jeg til den sidste opgave, opgave C, hvor jeg skal bestemme monotoniforholdene for f. Jeg regner videre her, selvom det ser lidt rodet ud, fordi jeg skal stadigvæk bruge min funktion f. Når man skal finde monotoniforholdene for en funktion, så har man brug for at finde toppunkterne for den her funktion. Fordi lige præcis i toppunkterne, der vender grafen, altså den kan være voksende op til et toppunkt, og kan være aftagende efter et toppunkt. Det er måske lidt nemmere, hvis vi lige tegner funktionen. Så hvis jeg indsætter en graf her, så kan jeg tegne min f af x. Jeg har allerede defineret den til at være f af x. Så når jeg tegner den, så kommer der sådan en rød graf frem her. Og den kan vi se, den er aftagende først. Hvis vi lige ændrer vinduet lidt, det vil sige, at vi kan zoome lidt ud. Sådan der. Så kan vi tydeligere se den. Den er altså aftagende herned til et toppunkt, et minimum, en minimumsværdi, og så er den voksende herop til, igen aftagende, og så er den voksende igen derefter. Monotoniforhold, det er altså, at man skal bestemme lige præcis de her intervaller, hvor i grafen er voksende eller aftagende. Og de her intervaller, det er altid x-værdier, man kigger på hen af x-aksen. Så jeg har brug for at finde ud af, hvad er lige præcis det her toppunkt hernede, altså x-værdien til det toppunkt her, og til det her toppunkt, og det her toppunkt. Og lige præcis i de her toppunkter, der har grafen en vandret tangent. Det vil sige hældningen for den tangent, der går igennem lige præcis det her toppunkt, den er 0. Hældningen er 0, det vil sige, at den er vandret. Så hvis jeg kan finde den x-værdi til det her toppunkt, så har jeg altså koordinaten, x-koordinaten til det her toppunkt. Og det gør jeg ved at differentiere min funktion, finde differentialkvotienten og sætte lig med 0. Fordi at differentialkvotienten, som er hældningen for tangenten, skal være lig med 0, lige præcis i de her punkter. Så det gør jeg her i mit regneark. Jeg går tilbage til mit grafregnerprogram her. Det havde jeg heroppe. Godt, så jeg skal altså solve min differentialkvotient df. Den har jeg defineret til df af x. Den skal jeg sætte lige med 0. Og så skal jeg finde de x-værdier, hvor differentialkvotienten er 0, altså tangenthældningen er lige med 0.
Det gør jeg ved at trykke Enter her, og så får jeg 3 x-værdier. Minus 2, 0 og 2. Og det kan vi se på grafen, at det er lige præcis x-koordinaterne til de her punkter. Minus 2, 0 og 2. Hvis jeg zoomede ind, så kunne jeg se det. Jeg kunne også bruge analysere graf her, og så finde maksimum og minimum her. Men det er altså det samme som at finde solve den her differentialkvotient lige med 0. Godt. Jamen, så kan jeg se på min graf, at funktionen er aftagende først og fremmest fra, altså den aftager fra minus uendelig hele vejen herude, så aftager grafen lige præcis ned til den x-værdi, der hedder minus 2. Så grafen er altså aftagende i intervallet fra minus uendelig til 2, og så er funktionen voksende i intervallet fra minus 2 til 0. Så aftager funktionen fra 0 til 2, og til sidst så er funktionen altså voksende i intervallet fra 2 og så til uendelig. Den fortsætter med at vokse her. Fordi vi har løst ligningen f mærke x lige med 0, så har vi altså fundet de eneste 3 mulige toppunkter, så vi kan være sikre på, at den ikke lige pludselig ændrer sig herude. Den vil altså fortsætte med at vokse til det uendelige. Så der kan vi opstille vores monotoniforhold, forhold, og sige, at f er aftagende i intervallet, og der bruger vi kantede parenteser. Ja, det kan den så ikke lige finde ud af her, det her program. Vi skal have altså en kantet parentes fra minus uendelig til minus 2. Hvis vi går i Word-dokumentet her, så kan vi se, hvordan det ser ud, når man skriver det ned. Her. f af x er aftagende i intervallet minus uendelig til minus 2 og 0 til 2. F er voksende i intervallet minus 2 til 0 og i intervallet fra 2 til uendelig. Og husk at skrive de her kantede parenteser. De skal altså være lukket omkring tallene og åben i forhold til det her symbol uendelighedstegnet. Så den er altså åben her og lukket her, når vi har tal. Og så løser man den her opgave. Alternativt så kan man have lavet en monotonilinje, der ser sådan her ud, hvor vi har nogle x-værdier og vores f-mærke x-værdier, og så vores funktionsværdier. Så har vi indsat vores nulpunkter, det vil sige, når x er minus 2, så er f-mærke af x lige med 0. Og der havde vi 3 nulpunkter, 0 og 2. Så i den her monotonilinje, der kan man vælge et tal, der er mindre end minus 2. Vi vælger for eksempel minus 3 og regner ud. Hvis jeg sætter minus 3 ind i f-mærke, det har jeg gjort her, så får jeg tallet minus 60. Det vil sige, at fortegnet på f-mærke minus 3, den er altså negativ. Det svarer til, at der er en tangenthældning, der er negativ, og det kan vi kun have, hvis funktionen er aftagende. Så vi sætter en pil nedad, så vi ved, at funktionen f den er altså aftagende i det interval, hvor f-mærke har negativt fortegn. Jeg kunne have valgt et hvilket som helst tal her, der var mindre end minus 2. Men det er en god idé at vælge tallet så tæt på hinanden her. Og så har jeg et tal, jeg skal finde mellem minus 2 og 0. Der vælger jeg minus 1. Indsætter jeg minus 1 i min f-mærke, så får jeg positivt fortegn. Det har jeg gjort her. df indsat minus 1, det giver 12, det vil sige plus. Så sætter jeg en pil opad, det vil sige funktionen f